du ude og køre? Har vi ligesom du skal høre? Du skal sætte dig helt ned i dit bilsæde. Du skal sætte dig helt ned, det må sætte din slag. Slad musik. Nu det er bare mig og min pige og en vej der er lige. Og vi skal væk fra det hele ud til der er ingen grund til at blive inkognito, ingen kigger når jeg triller forbi. Fordi mit ride det er så bustet, det er som at lege et lig. Det går vindue ned, venstre arm, ser en homie, skal du med? Tilbud. De andre suser og farer, men hey vi cruiser bare stille og roligt 50 i timen. Bedstefar, du må forstå, der er ikke noget vi skal nå. Han strå i munden, stiler så ellers nordpå. Ud af brogaden fra havnen og så videre til staden. Mit eget lort i højtaler, når du ved det på nummerplade.